Velkommen i Mimit Fitbix. Dag, du, jeg skal have noget at spise. Hvad du har spist? Jeg har shawarma, pizza, cheeseburger. Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Mener du det? Kan jeg virkelig få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få kebab, du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få kebab, du kan få falafel. Jeg svarer, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Jeg svarer, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt kebab. Kan jeg få kebab, du kan få kebab. Men er der ellers andre ting, som jeg kan købe her i din butik? Tik, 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 tik. Er der ellers andre ting, som jeg kan købe her i din butik? Tik, tak, tak, tik, selv tak. Tak skal du have. Dog, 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 ketchup, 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 ketchup. Pizza, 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 pizza. Lækker, lækker, lækker. Hvor kæft, hvor jeg træt af den sang. Du kan få kebab, du kan få kebab. Du kan få kebab, du kan få kebab. Du kan få kebab, du kan få kebab. Du kan få falafel. Hot dog, ketchup, hot dog, ketchup, ketchup, ketchup. Du kan få en hot dog, ketchup, hot dog, ketchup. Pizza, pizza, pizza. Ja, du kan, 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 du kan